Det, jeg har tænkt mig at gøre, det er, at jeg har tænkt mig at forstørre bagstykket, sådan at når jeg syr sidesøm sammen, så går det ind over forstykket her. Altså simpelthen, at sidesøm går ind over forstykket. Så det, jeg tænker, at jeg vil gøre, det er, at jeg vil tegne den streg på forstykket, hvor den skal gå henne. Så heroppe fra taljen af, der tegner jeg en streg, der går ned her. Og jeg vil gerne have, at den streg, den munder ud cirka 15 cm ud hernede i bunden. Og det er jo noget, jeg har vurderet ud fra min tegning. At jeg gerne vil have, at den kommer til at være her. Det, jeg har gjort, det man kan gøre, det er, at du kan jo lige måle her foran fra midt for cirka 17,5 cm. Og så gør det dobbelt. Så har du jo det forstykke, der skal være foran. Og hvis jeg kigger ned på mig selv, nu kigger jeg på bordet her, men hvis jeg kigger ned af mig selv, kigger på min ben, kigger på min tegning, og siger, ja, den her del foran, den kunne sagtens være de der 35,5 cm. Og så resten, sådan at sidesømmene, de sådan lander der, lige ved der omkring. Så derfor har jeg valgt 15 cm, og du kan jo vælge lige præcis det, du har lyst til. Og det behøver ikke engang at være et mål. Du kan også bare gefyle den med dine øjne og sige, her, det ser flot ud, det her. Det kan man godt. Men jeg måler lige 15 cm ned, og så laver jeg simpelthen en streg, der går ned mod den her. Og så kan jeg lige tænke mig om, vil jeg have, den skal være fuldstændig lige, eller skal den bue lidt? Det jeg kan gøre, jeg kunne tegne en hjælpelinje, eller lige bruge min lineal. Jeg tror, jeg vil gerne have, at sømmen den er nogenlunde jævn, men hvis jeg her fra taljen af lige begynder at jævne ned efter, og så lige holder linealen i den flugt, som jeg gerne vil have. Jeg tænker, at den gerne må bue en lille smule, så hvis jeg lige gør sådan her. Og så lige den sidste stykke. Tegner jeg lige med linealen her. Så buer den en lille smule. Og den her taljedel må gerne være lidt jævnere. Så det ikke bliver et hak heroppe. Det er det, jeg tænkte. Så min søm kommer til at gå her. Så det er min nye sidesøm. Naha! Er det ikke lidt sejt? Det synes jeg. Så har jeg et nyt sidesøm her. Så kunne man jo male det her i en anden farve. Så kunne man jo klippe det her i en anden farve stof, og så vil man få sådan, så vil det se ud som om, at det sådan, at man sådan er en vase, eller sådan, hvor det går op efter. Det kunne også være lidt sjovt. Jeg har jo tænkt mig at sy det i ens farvet stof. I noget kviltet stof. Så det er også, det er måske en anden gang. Det finder jeg ud af. Så når jeg vil udkopiere, jeg behøver ikke at gøre det her på tegning, men så lægger jeg simpelthen, når jeg har tegnet den her op, så inden jeg klipper den ud, så lægger jeg den lige op ved siden af. Jeg ved jo, de her, de er jo fuldstændig lige. Så jeg lægger den her del op på den her del, og så tegner jeg den her del på mit bagstykke, og så kan jeg klippe mit bagstykke ud. Og så forstykket, det kommer til at være her. Og der kan det nemlig være en god idé, fordi vi har sådan en usædvanlig søm, som vi har her. Ligesom vi vil bruge hoftelinjer som samlemærke, hvis vi bare skulle sy sidesømmene sammen, som de er. Så kan vi også lige lave nogle samlemærker hen over den her linje. Og jeg tænker, vi kan jo bare bruge den her hoftelinje. Jeg laver bare en ekstra tyk streg for at huske mig selv på, at du skal lige huske at tegne de her samlemærker på, fordi så når jeg syr dem sammen, så kan jeg lægge de her mærker oven i hinanden. Og især med skrå linjer er det en rigtig god idé at have så mange samlemærker som overhovedet muligt. Hvilket får mig til at tænke på, at vi har nogle kanter heroppe i halsen, som er meget, meget buede. Og hvis ikke der er samlemærker herpå, så kan det godt være svært at sy dem sammen. Så jeg tegner lige nogle samlemærker. Jeg gør lige sådan der, og sådan der, og jeg gør det samme foran. Jeg gør lige sådan der, og sådan der. Fordi så når jeg udkopierer den her del, så sætter jeg lige samlemærker på. Og jeg udkopierer forstykket, så sætter jeg lige samlemærker på. Fordi så kan jeg sy dem sammen, og så bliver det jævnt fordelt, lige præcis som det er på tegningen her. Så husk altid dine samlemærker. Sidste hånd på værket, eller sidste hånd på den her konstruktion af for- og bagstykke, er min
lomme. Jeg vil gerne have en lomme på her. Og den ser sådan her ud. Det er løgn, hvad jeg siger. Jeg skal også lige have lavet mit lille indsnit hernede. Nå, vi skal lige have en lomme på her. Og den tænker jeg, den må gerne være lidt under taljen. Og den må gerne være 16. Jeg kigger ofte på min hånd, når jeg skal vurdere, hvor dyb en lomme skal være. Den må gerne være, jeg skal lige kigge på den rigtige side her. Den må gerne være 16 cm og 13 cm bred. Tænker 12 eller 13. 13 cm bred. Der skal bare være en enkelt. Og hvis jeg lige får den placeret et sted, vi har midt for, og hvis den er der, så er det cirka sådan 5 cm fra midt for. Jeg laver lige et punkt her, der hedder 5 cm fra midt for. Og hvor langt ned fra taljen vil jeg have den? Det er nok cirka en 8-9 cm, 10 cm måske endda. Lad os tage en middelvej og sige 9 cm. Så du kan se, jeg begynder at vælge placeringen af min lomme her. 5 cm. Jeg skal lige være rigtig her. 5 cm. Og det var de 9 cm ned her. Så har jeg et hjørne af min lomme her. Jeg målte. Kigger på min tegning. Måler cirka 5 cm ind, fordi det ser ud som om, der er sådan, hvis jeg skulle lave to lommer, at der var to, cirka 10 cm mellemrum fra dem. Jeg kigger sådan lidt på, hvor midt for vil være på min tegning. 5 cm ind. Og hvor langt ned fra taljen? Cirka 9 cm. Og så har jeg et hjørne her, og så kan jeg så lige tegne 16 cm ned og lave et hjørne mere her. Så har jeg placeringen af min lomme. Hvis jeg vil, så kan jeg også tegne de andre hjørner her. Jeg vil faktisk tegne den helt op, hvis det var. 13 cm hen. Og 13 cm hen. Sådan der. Så har jeg placeringen af min lomme, og jeg kunne så også tegne den her lomme ud. Og bruge den som skabelon. Så det gør jeg det bare. Jeg tegner den bare fuldstændig op her. Ofte finder man ud af hen ad vejen, hvad det er, man egentlig har rendt rundt og laver. Og jeg tænker, jeg kunne også tegne den her firkant et andet sted, men nu jeg har placeret den på min konstruktion, så er den jo der, og så ved jeg, hvor den skal være. Og så skal jeg jo ikke tænke mere over det, så det er jo meget fint at tegne den direkte på konstruktionen. Så det, jeg tænker, jeg vil gøre, det er, at jeg vil have tegnet mit indsnit, og det vil jeg have tegnet her på. Og så kigger jeg på min tegning og vurderer, hvor ligger det der indsnit i forhold til den her linje. Og at det ser umiddelbart ud som om. Nu prøver jeg lige at kigge lidt på mål her. Den kunne godt ligge sådan 10, 11, 12 cm op på min sidesøm her. Lad os tage en gylden middelvej. Eller hvad? Nej, vi tager 12. Jeg skulle også lige lægge linjalen rigtigt. 12 cm. Jeg vil gerne have indsnittet er der. Og det skal være vinkelret på den her søm her. Så kan jeg tage min vinkellineal her. Sådan der. Og jeg vil gerne have, at den er 7 cm lang, eller 8, 7,5. Vi laver 7,5 cm langt indsnit. Så den her, den skal jeg have klippet op på en eller anden måde. Sådan at den kan åbne sig. Og for at kunne gøre det, så kunne jeg eventuelt gøre det sådan ud til sidesømmen her. Men så bliver den her knækket på en eller anden måde. Og på den måde, så kan de her ikke bare lægges oven på hinanden. Hvis jeg knækker den her og åbner den her, så bliver den her. Nu tegner jeg bare lige for lige at
for ligesom at se, at det giver mening. Hvis nu, at jeg bare klippede helt ud i sidesømmen og åbnede den her op, så vil den her begynde at knække den her vej. Så er spørgsmålet, så kommer der jo noget ekstra hvide her. Det gør der ikke, fordi at den her, den skal jo stadigvæk klippes, som den er, så den kommer jo med herover, så den bliver ikke mere hvid. Nej. Så det, der kommer til at ske, er, at den her del, den bliver så meget større her. Jeg kunne godt lægge den her over, og så bunden, den bliver så de der, det ved jeg ikke, 1-2 cm. Alt efter hvor meget jeg åbner den her, så bliver den så det mindre, hvis jeg bare lægger den ovenpå og fjerner det der ekstra, der kommer. Så den del, der sådan bliver rykket ind, det bliver jo fjernet. Men det tror jeg faktisk, jeg vil gøre. Så jeg klipper faktisk bare hele vejen ind. Fordi så kommer der nemlig den der sådan semi-ballon-effekt. Ved at den sådan bliver knebet sammen her. Så når jeg lukker det her indsnit, så kommer det til at bule lidt, og så siger det lige bubl. Og så får det den der boble-effekt, som jeg gerne vil have. Eller hvis man kan kalde det det. Yes, det er det, vi gør. Jeg klipper her, og så åbner jeg op. Det vil sige, når jeg udkopierer det, så gør jeg det. Og så tegner jeg den her del først, og så lukker jeg den lige op her, og så tegner den sidste del. Det får du se, når vi skal se at udkopiere. Så nu har vi tegnet de streger, der skal til på for- og bagstykke. Så skal vi lige have ærmet med.